Ej, det er så bare meget godt. Nej, det begynder at langt. Hej, hej. Jeg blev lidt ked af det, da Helene gik. Så er det Ja, det er det.
kunne lide det, eller sådan, jeg ville sådan, og så bare sådan, Thousands of hairs, two eyes only. It's Det var ikke mig, der tog noget billede. Jeg har ikke taget noget. Nej, hvor var det bare? Jeg har ikke taget noget. Det var mærkeligt, det så jeg Hvad? Hvorfor? Dumt billede af mig. Faktisk svært at smide ud. some skin, billions of genes. Again, it's you. XX, XY, that's why it's you and me. Your blood is red, it's beautiful, genetic love. As one tonight.
så er det swag. Det var swag, men det er en video nu. Det er bare ret fedt at have en historie. Det er en two-spec-sang. Ej, 5 minutes. Men det er så fucking cute. Hallo. Bitch. Tak. Åh, det er godt. Faktisk er det her en smeltedigel. Ja. Og hun har ja. Ej, sødt. Små nisser. Hallo Kajsa. Jeg har hallo. Jeg ved ikke, om jeg filmer. Det ved jeg heller ikke, men så kan du se dig selv. Siger noget. Må jeg høre? Jeg hører så fedt hver tilfælde. Det er virkelig nu. Ej, nu har du set, at det er The End of an Era. Den har ændret sig. Ja. I love you. You're beautiful. And you're so sexy. Jeg har prøvet at lave sådan en regnfarve. Yes. Det så jeg en video. Det er også sådan noget film, sådan hvor jeg bare skal sidde og se film. Det er altså en af mine drømmejob. Jeg gad sige, at jeg Netflix-tester. Jeg kan lide, at din mors arbejde er at skrive undertekster til shows. Så hun sidder bare til serier, så hun går ned med Som du ønskede dig i går. Ja, jeg ved det. Men det er sådan 2 sprog, hun tager. Det er rart. Sker. Åh nej, En hurtig runde, hvor man må hvad rater du? Jeg tror bare, at jeg bytter rundt på de ting. Og så peger jeg altså en mænd, hvor alle åbner. Hvem spiller med, at jeg Wow. spiller med hinanden? Den er meget Chewy. crunchy, sådan ud i kanterne og sådan meget chewy inde i midten. Og det er en god balance af chokolade og dej. Plus M&M. Jeg synes, det er fedt. Ej, min Hashtag. fucking godt lavet. Det bestemmer man jo selv. Jeg gider ikke at have min egen. Så lad være med at tage nej. Det er heller ikke på menstruation, hvor jeg får mig. Det lover vi ikke. Okay, skal Nu tror jeg bare, det bliver min mission. Ja. Kan vi Alle sammen, der butikker skal bare have det der. Fuck, det er godt. Men hun har brugt penge på dem, så de er gode. Ja, jeg har brugt penge på Hun er host. Hvad er det for et kriterie? Så hun siger er det, sød. at man har brugt penge på det. Så Ja, jeg elsker, at jeg har brugt Glober, penge. så. Altså, guys, jeg ved, mine gaver er ikke bare for de bedste. Jeg ved ikke, hvor meget money der er spændt. Hvor langt? Det skal du ikke sige. Det er dig igen. Nej, det var fordi, du sagde til det. Sig det, det er dig. Er det mig igen? Kom nu, Stine. Matt. Okay, vi kan holde os slik i en kasse. Wow. Nej, 90 tror jeg. Wow. Okay, jeg skal Jeg tror, det er jeg skal gaver. Ja. Det er meget spændende. Jeg skal købe ind, jeg skal... Ja, det der, og man har jo vidst det hele dagen. Ja, lige har jeg bare slikket ind i min seng. Det kan jeg ikke. Ja. Men, I regret nothing. Nej, det gør jeg heller ikke. For jeg lavede det jo alligevel. Er det nu, vi skal bare ud? Jeg har ikke været der. Fette bræk. Fucking fat branche, det der kød Den har jeg ikke fået med mig. Jeg føler du. Det drikker vi altid. Det var sådan, at hver gang at vi spurgte ham om noget, så svarede han sådan her. Det var sådan. Og det var jeg ikke lyst, fordi at det kørte, altså det var ongoing i 6 timer. Ikke når man er allerede presset. Vi er presset, vi er virkelig presset. Vil du godt, please? Jeg kan ikke slukke for det. Sådan, altså. Er det den, der... Nej, hvad?
Det er fordi, jeg har skrevet Tønder station. Vi skal ikke fra Tønder af. Fuck, jeg blev lige irriteret der. Hvad er blevet til? Kunstnerischen Video.